Manden, der i torsdags voldtog en ung pige på 17 år, er stadig på fri fod i området nær Rødbyhavn. Pigen er nu det tredje offer i dette område, men et langt større antal anses for at være voldtaget af netop denne mand. Manden beskrives som 18-22-årig, normal af bygning, omkring 180 cm høj, mørkhåret og anden etnisk herkomst. Manden er sidst set i hættetrøje og cowboybukser. Vi fraråder alle unge piger at gå ud alene efter mørkets frembrud. Hvis du har oplysninger i sagen, bedes du venligst kontakte Lolland-Falsters politi på telefon 26 26 38 60. Og nu til sporten med Henry Olsen. Okay, jeg tager i skole nu. Det var godt. Ha' en god dag. Og pas du godt på dig selv. I lige måde. Tak. Er det ikke normalt, at ugerne skal lidt? Over til mig senere. Ja, det kan jeg godt. Senere. Hej. Hej, hvor langt er du? Jeg er der, hvor skoven og vejen de krydser hinanden. Men det kommer til at tage lidt længere tid, fordi jeg går ikke igennem skoven i dag. Hvorfor gør du ikke det? Fordi har du ikke hørt om ham, der er voldtægtsmand? Jo, men hvor stor er sandsynligheden for, at han kommer rundt i skoven nu? Jeg har ikke rigtig lyst. Nej, kan du ikke gøre det, så gør det hurtigere. Okay, jeg skal nok. Tak. Okay, hej. Hej. Han är våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller alla hela kvällen, ingen åldersgräns. Gäller han och hon så konsekvent. Att alla som inte dansar är våldtäktsmän. Säg det till tjejen och kompisens vän, Sven. Att den som inte dansar nu är våldtäktsman. Varför är det konstigt att Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan